Millioner af boliger i hele Europa fortjener et nyt liv, så vi skabte den revolutionerende Daikin Altherma 4H højtemperatur varmepumpe, perfekt til enhver husrenovering. Anvend eksisterende radiatorer. Udskift bare kedlen med Daikin Altherma 4H for at få varme selv ved minus 28 grader. Daikins nyudviklede kompressor, ventilator og mikrokanal varmeveksler giver den højeste energieffektivitet med en varmepumpe, der kører på R290 kølemiddel. Den sparer energi. Den arbejder stille, ned til 28 decibel. Dedikerede sikkerhedskomponenter garanterer de højeste sikkerhedsstandarder under transport, installation, vedligehold og betjening. Daikin Altherma 4H har et intuitivt interface, der gør installationen og opsætningen mere brugervenlig. Den er også forbundet med skyen, så du kan udføre fjernfejlfinding. Daikin Onecta App bruges til daglig betjening. Udviklet og produceret i Europa, sikrer hurtig levering og support samt europæisk topkvalitet. Daikin Altherma 4H, 1 million boliger, 1 varmepumpe.